Folkets Hus. Tårnen, der oprindeligt er fra 1200-tallet, fik sit navn i 1600-tallet, da det blev brugt til opbevaring af krudt. Tårnen er 65 meter højt. Tøntgear. Her ligger den berømte danske astronom Tycho Brahe begravet. Tycho Brahe døde i Prag i 1601. Hver time samles et stort antal mennesker for at se det berømte astronomiske. Uret er fra 1410 og er udført af urmærerne Nicolas of Kadan og Jan Sintel. I de små vinduer ses de 12 apostle.
next, but this is video is back. Oh, somebody takes us. Say if you buy some blue or red. I don't know which is the index inside. Same. Brotårnet, indgangen til Karlsbroen. Brotårnet er som Brotårnet en del af befæstningen af den gamle by. Borgområdet set fra Karlsbroen. Karlsbroen er fra starten af det 15. århundrede. Broen er 516 meter lang og næsten 10 meter bred. Den har 16 hvælvinger og er beskyttet af tre tårne. To på vestsiden og en på østsiden. Broens rækværk på begge sider er brydet af en samling af 30 statuer og skulpturer. For størstedelens vedkommende udført i the plan, so you go to the museum. Jerusalem,
sprawiedliwostwo. Nie budu mocze. The point guy, the photo. Yes. Like right in front of the car. Pavsborg. Borgen daterer sig mindst tilbage til omkring 870, hvorfra den første murede bygning stammer. St. Vitus er beliggende i Borgen. Den blev påbegyndt i 1344, og først ca. 600 år senere blev den afsluttet. Thank you.
Dansehuset blev bygget i årene 1992 til 1996. Billeder fra vores hotels hyggelige have. Thank you.